for MFZ? Nej. Jo, du er. Nej. Jeg kan høre det, Digi Room. Prøv lige at tage din maske af. Jeg er ikke med, jeg er ikke med. Jo, ja. Ja, så tag din hænder op og vend dig rundt. Nå nej, det må jeg ikke. Eller må vi? Jeg er faktisk lidt i tvivl om, vi må. Og vi ikke røve dem. Vi må da godt røve dem, må vi ikke det? I holder lige øje med ham. Vi går Vi lige holder herover. lige øje med ham. Ja, jeg skal nok næste Jeg ham. skal med. Så er det med ham. Du kan bare tage din Uheldig. arm ned. Uheldig. Hold den her. Ja. Men du er fandme en snottab. Var du med til det evnebræk foran jeres bandegrund før? Hvad for noget? Var du med til det evnebræk, der foregik foran jeres bandegrund før, hvor I bare går i march? Nej. Nej, det kan jeg fandme godt forstå. Det er fandme weak. Synes du Det er ikke, det er pinligt at være med i MZ lige nu? Ja, det, Jo. ja, det kan jeg da godt okay. forstå. Det er faktisk et godt svar at give. Ja, det er nok det bedste svar, jeg har hørt i dag. Det er det mest ærlige, vil jeg sige. Altså, det skal lige sige, at du er altså ikke troet til at svare på, hvad det er, at vi gerne vil. Nej, det ved jeg godt. Det er bare, at vi har ikke nogen våben fremme. Det gør ikke noget. Men, nå. Ja, men altså, ja. Du skal ikke få, vi skal videre. Jeg skal også. Du kan bare gå videre, Jerome. Jamen, jeg skal ikke nå at stå og farme, det gider jeg sgu ikke. Tak for hyggen. Så tak. Vent lige, jeg har lige 3 bento, du lige kan få her. Hej. Hej.